Velkommen tilbage fra frokost og forhåbentlig snak. Nu bliver det lidt mere enetale her i de næste times tid. Ikke kun fra mig, men fra andre også. Godt. En af de ting, vi vil benytte lejligheden til her fra DB, og jeg hedder Sten Bording Andersen og formand for showet her, det er at fortælle, hvad det egentlig er, vi laver, og hvad vi har bedrevet, og hvad vi gerne vil i fremtiden. Vi får så nogle kommunale bud lidt senere også, men i virkeligheden så handler det jo om at sætte en retning, altså en strategi, og få udført noget. For manges vedkommende har corona jo fyldt en masse. Og jeg må sige, det har det altid imponeret mig, men biblioteksverdens måde at omstille sig på er virkelig unik. Der blev lukket ned. Der var ingen adgang fra brugere. Men lukkede biblioteket? Nej, det gjorde det faktisk ikke. Og det er jo takket være jer, ikke mindst de faglige, men også politikerne, at det gav man ikke op på. Men hvor er DB's rolle i sådan en situation? Jo, den er en rolle, hvor man er konstant i dialog. Det her er bare en stribe af de ting, som vi udsendte, men hvor vi hele tiden var i dialog med kulturministeren og kultursektoren eller kulturministeriet, og prøvede at hjælpe jer så godt igennem den her nedlukning som muligt, og ikke mindst, at borgerne også havde adgang til bibliotekerne. Og det lykkedes jo faktisk. Undervejs blev det, der hedder Bibliotekernes Dialogforum, styrket i den grad, og Bibliotekernes Dialogforum, det er simpelthen både fagforeninger, men også den statslige og den kommunale og skolesektoren. Vi havde rigtig, rigtig mange møder. Vi havde før haft det her forum, men det har aldrig været bedre og stærkere. Undervejs kom vi sandelig også i gang med at arbejde sammen på tværs i kulturlivet, fordi vi opdagede, at kulturlivet måske ikke havde den stærke stemme, heller ikke engang inde i Kulturministeriet, som vi havde håbet. Hvad skete der under corona? Ja, noget af det, som i hvert fald er meget, meget fremtrædende, det er jo, at det digitale udlån steg. Det er jo ikke så mærkeligt, men det er faktisk fortsat med at stige voldsomt. Da jeg trådte til for 8 år siden, havde vi nærmest ikke ret til at låne materialer ud. I dag er der 8,2 millioner lånere i 2021, og det er stigende, det er kraftigt stigende, og faktisk er der lidt flere, der siger, at de er mere digitale lånere, end de fysiske lånere. Så der er sket en revolution. Samtidig er der også sket en revolution i forhold til, hvordan I laver digitale tjenester i bibliotekerne. Vi er gode til at gøre det fysisk. Det skal vi fortsætte med, men vi er faktisk også blevet gode til at gøre det digitalt. Det vil jeg sige lidt mere om. Når vi arbejder strategisk, så skal vi jo fortælle den rigtige historie om bibliotekerne. Og en af de historier, vi fortæller, den handler jo om, at vi er en troværdig partner. Det er ikke bare noget, vi siger eller påstår, men det er faktisk noget, borgerne siger. Vi er også den institution, hvor vi har flest brugere ind. 50% af, danskerne, de bruger biblioteket årligt. Og næsten 100% er i løbet af hele deres liv sat deres ben i bibliotekerne. Det er en kæmpe cadeau til bibliotekerne. Men det er også en cadeau, man har opdaget nationalt. Så det er omtalt før af Thomas Sture Rasmussen for eksempel, at vi blev simpelthen sat på finansloven. Bibliotekerne bliver betroet den opgave, at man skal være med til at udbrede kendskabet til og arbejde med FN's verdensmål. Thomas har sagt en masse om det, derfor vil jeg springe hurtigt over det. Men vi er meget stolte over, at noget, som i virkeligheden startede som en græsrodsorganisation, og I kan godt høre, Thomas, han er en super græsrod, men han er også en meget god fyr til at få tingene til at ske. Og i dag er det et kæmpestort partnerskab med alle mulige, sådan at bibliotekerne får en helt central rolle i det folkeoplysende. Når vi arbejder strategisk, så skal vi jo på den her bog, og det har været meget, meget hyggeligt mange gange, men det har også været meget stærkt bakket op af
nok en af de organisationer, der har den mindste sekretariat. 4 mennesker sidder der, men de lykkes alligevel at trænge igennem murene og få masser af møder og også få resultater ud af det. Det her, det er sådan en lille smule nostalgisk for mig. Det var en af de gange, vi var på borgen. Så arbejder vi strategisk på en anden måde. Vi arbejder med en tænketank. Vi skal have viden. En ting er at påstå ting, en anden ting det er at vide noget. Så vi har for 6-7 år siden nedsat eller støttet en nedsættelse af fremtidens biblioteks tænketanken. Den er rigtig god. Jeg har omtalt bibliotekernes dialogforum, men også det Lisbeth Vestergaard var inde på, læsekoalitionen, handlede om at række ud til parter, som ikke sådan, jo, selvfølgelig arbejder vi sammen med forlag, selvfølgelig arbejder vi sammen med forfattere, men vi har også formaliseret det. Og det handler det om, gribe mulighederne, gribe de rigtige steder, hvor vi har en opgave, og vi kan løse den sammen med andre. Og så er DB 2030 med. Noget nyt, og det hørte jeg faktisk et resultat af i går i Kulturen på P1, det er, at vi er gået ind i en alliance med museerne, med ensemblerne, med kulturhusene, med Dansk Live, altså musikken, og Danske Teater. Vi er og har været en lille smule misundelige på idrætsorganisationerne, som hver gang er gode til at blive hørt. Med dansk kulturliv, så vil vi sådan set også gerne være dem, man lytter til. Da jeg hørte det i går, det udspil, vi har, det er, er det virkelig rigtigt sådan, at hver eneste gang, vi skal snakke om kultur, så handler det om, at vi skal nedlægge noget for at få noget nyt. Eller kunne man investere i kultur? Det er en af grundene til, at vi har indgået den her alliance. Den anden er, at jeg tænker, også mange af jer kommunalpolitikere, nogle gange tænker biblioteket, det er jo bare en af vores institutioner. Men det er faktisk en kulturinstitution. Og det skal vi sætte streg under, og det gør vi ved at være med i, Dansk Kulturliv. Det har også en klar benefit ved, at vi har fået nedsat, efter også sidste år, efterlyste vi faktisk Kulturens Analyseinstitut. De kom med på finansloven. Så nu kommer der et analyseinstitut. Det, der er så i jeres og vores opgave, det er at finde ud af, hvad skal det egentlig lave? Skal det bare være et producent af nye statistikker, eller skal det række ud i fremtiden, og skal det sige noget om, hvad vi egentlig vil? Der tænker vi selvfølgelig, at det gerne må række ud i fremtiden, og også huske bibliotekerne. Jeg har nævnt den digitale revolution. Er det et paradigmeskifte? Det tror jeg lidt, det er. Det er ikke sådan, at jeg synes, at det er... Jeg vil meget gerne se fyldte biblioteker, men jeg vil også gerne se borgere, der oplever, at den service, som de efterspørger, den kan vi levere. Vi oplevede faktisk under corona, at folk, børnefamilier, som ikke havde tid normalt til at komme på biblioteket, de kom der digitalt. Vi oplevede faktisk, socialt udsatte borgere havde lettere ved at bruge, nogle af dem havde lettere ved at bruge, biblioteket digitalt. Thomas Kastrup Larsen nævnte også, at Aalborg simpelthen arbejder med psykisk udfordrede, eller folk, der har ondt i livet, også digitalt, her i Aalborg. Så jeg tænker, at det er rigtig vigtigt, udover at lydbogen og e-bogen er nogle ting, som vi skal tilbyde og have en mulighed for, det skal vi også fortsætte på alle mulige andre platforme. Hvis man savner inspiration, så har vi så Tænketanken lavet indsamlet masser af gode eksempler på, hvordan man kan arbejde digitalt. Vi ved meget om det fysiske, men vi fik faktisk en gylden mulighed for at se på nogle nye. Så jer politikere, eller jer biblioteksfolk, kig lige i det inspirationskatalog. Har vi egentlig det på agendaen, og når vi nogle nye grupper? Det er min opfordring. Omkring det digitale kunne man jo også sige, at der har jo ikke i den grad været fokus på, fake news. Vi har været med i kampagner. Vi har fået gymnasierne til at køre en kampagne, fordi nu hørte vi lidt om den der digitale kompetence, men
og vi hørte Lea Korsgaard fortælle om, hvilke udfordringer der også er på det digitale område. Hvordan vi overhovedet kan navigere det. Og der har vi været med og prøvet at lave nogle ting. Men vi er også med, når der er krig. Noget af det første, der går tabt i en krig, det er jo sådan set sandhed. Så vi har prøvet at dels række ud til ukrainere. Der er simpelthen indkøbt en del nye materialer på ukrainsk. Men der er også mulighed for at søge viden på bibliotekerne. Og så har vi endelig haft, tør du tale pænt, du er fucking hjernedød, som den hed, den fantastisk meget provokerende overskrift, som vi lavede sammen med DUF, altså Dansk Ungdomsfællesråd, fordi at det er jo også en del af den demokratiske samtale, at vi kan gøre det på en ordentlig måde. Borgernes hus er noget af det, som jeg har personligt også oplevet, da jeg lige var nytiltrådt byrådsmedlem i Aarhus. Så det første, jeg skulle gå og tage stilling til, det var, at man skulle nedlægge Åby Bibliotek, en stor filial. Embedsmændene sagde, jamen det kan jo godt, fordi de kan jo bare låne et andet sted. Vi har til opløsning 18 filialer ud over den her. Det kunne de jo godt. Men det, der afgjorde, at den ikke blev nedlagt, det var, at der var 100 foreninger, der var en del af biblioteket. Og at den var et lokalt mødested for utrolig mange ting. Og det var i hvert fald en påvirkning for mig til, at biblioteker kommer til at sidde for altid i mit hjerte. Det er et sted, hvor vi udvikler os sammen, hvor vi bliver klogere, og hvor demokratiet bliver styrket, og hvor foreningslivet er. Så bibliotekrummet er vigtigt. Vi hørte Lisbeth Vestergaard fortælle om læselyst. Det har vi også sat meget stor fokus på. Vi håber også, at flere af de tiltag, som de 52 forslag, som vi sammen med chefforeningen, bibliotekschefforeningen, sat på, at de nogle af dem er allerede gennemført. Vi håber på flere, for det er vigtigt. Jeg synes, det er chokerende, når man kan komme med tal, der i 2017 fortæller, at 40% synes, det er spændende at læse i 4. klasse, mens det i dag er 20%. Der er et eller andet, der skal gøres. Biblioteksrum kan bruges til rigtig meget. Her er der et billede fra det helt nyindrettede og nyåbnede Gellerup Bibliotek. Et rigtig, rigtig godt mødested. Et godt sted for kultur. Et godt sted, hvor folk med de lyst, de nu har til at bruge biblioteket, kan komme. Det er vigtigt, at vi laver og bliver ved med at skabe den slags rum. Det flytter mennesker. Det flytter også med, og her er der en lille hilsen fra Malina. Det er et godt nyt bibliotek. Og nedenunder er der faktisk en fransk tekst, hvor jeg viste nogle franske bibliotekærer fra biblioteksskolen i Strasbourg rundt. De var også ved at falde bagover. Det er vigtigt, at vi også skaber den slags rum. Det er vigtigt for jer som bibliotekarer og bibliotekschefer. Det er vigtigt for jer som politikere at sætte den agenda. Vi skal skabe sådan nogle rum mange forskellige steder. Om det så er i Gilleleje med en kulturhavn, som er et fantastisk sted, og Malfabrikken, som ligger lidt tættere på, hvor jeg bor, og hvor jeg har været forskellige. Der er ingen tvivl om, det flytter mennesker, også rent fysisk. Man kommer nye steder hen, man møder nye mennesker. Så vil jeg sige tak. Det bliver. Jeg har lige en lille ting mere, jeg skal nå. Jeg vil ikke sige så meget tak her nu, men det har været en stærk rejse, jeg har været på sammen med jer, sammen med enormt mange gode mennesker. Men det vil jeg sige lidt mere om senere. Og så tænker jeg lige, at jeg vil slutte af med noget, som jeg ikke har fået gennemført. Det er en ny bibliotekslov. Når vi nu snakker om biblioteket i samfundets tjeneste, det står der ikke rigtig noget om i bibliotekslovene 2000. Der er sket så meget siden år 2000. I har udviklet jer så meget, at man må sige, at den her lov, den er noget forældet. Og den viser slet ikke de potentialer, den har. Det fik vi KL med til at skrive under på her for et års tid siden. Det er vi super glade for. Nemlig at udnytte bibliotekernes fulde potentiale. Det kræver altså også en lovændring. Men foreløbig, tak for det her.